10 fod. Ja. Ja. Det veksler altså. Ja. Det veksler altså en del, det gør det godt nok. Men det er ikke her om vinteren, der normalt så går de dybere, gør de ikke? End om Det er meget forskelligt. Nogle gange, når vi har været over, når det er pisse koldt, så regner vi, at det går smadret dybt. Det gør det ikke, at vi er taget på overfladen alle sammen. Det er sådan lidt uberegnet. Hej, Annette. Hej. Første fisk i mål. Fin laks på